Jeg er kommet ud og køre en lille tur i New Hollands T7500 serie, og den traktor jeg sidder i her, det er New Holland T7550, den største i serien, og den har de her lidt over 200 hestekræfter plus noget power boost. Motoren i traktoren, det er en 6,6 liter Sisu motor, og lidt om traktoren her, det er, at den er udstyret med en trinløs transmission og har affjedret kabine og affjedret foraksel, og det er sådan set en rimelig komfortabel traktor, synes jeg. Men lad os tage en tur i den. New Hollands T7500 serie, den er udstyret med det her multi-controller, som de kalder det. Og det er sådan set rimelig smart, fordi at i det her joystick, der sidder faktisk langt de fleste af de funktioner, som man sådan skal bruge i det daglige. Vi har vendegear længst til højre her, og så er der liften i den sorte knap her, hvor jeg kan hæve og sænke liften. Og jeg har også en af mine olieudtag, der sidder heroppe, som jeg kan bruge. Det kan måske være en fordel, hvis jeg kører fra med en græsvogn for eksempel, og jeg vil låse boogien, jamen så kan jeg bare styre det her. Det jeg så også har, det er nogle gearvalg, og plus og minus, så ændrer jeg min hastighed, og de her to knapper, de styrer også 3 forprogrammerede hastigheder, som jeg kan lægge ind på traktoren her. Og hvis jeg begynder at køre en gang, jamen så kører jeg bare ganske almindeligt. Og så har den ekstra funktion, at jeg har en cruise control knap her. Så hvis jeg slår den til og trykker på den en gang, så kører traktoren en eller anden forudindvalgt hastighed. Og i det her tilfælde, der er det så de 2,8 km, som jeg har lagt ind heroppe. De 3 hastighedsområder, eller gearområder, dem kan man se heroppe også. Og der kan man også se, hvad jeg har lagt ind af hastigheder. Og det er sådan set rimelig smart, fordi at, hvis jeg så vil køre med en hastighed ude i marken, mens jeg harver, så gør jeg sådan set bare det. Og når jeg kommer hen til foran, så skifter jeg mellem de her 3 gearområder. Og det kan jeg sådan set gøre ved at prøve at skifte nu. Så skifter vi op i C2, og så er den simpelthen forudindstillet til at køre 5,2 km/t. Og måden jeg skifter på hernede på multicontrolleren, det er, at jeg holder en lille knap inde bag på joysticket. Og så trykker jeg minus, hvis jeg vil geare ned i et lavere gearområde, så kører de 2 km/t. Og vil jeg geare op, så holder jeg knappen ind igen, trykker på plussen en gang, og så kører jeg op til 5 km/t. Måden jeg slår det til og fra på, det er bare ved at trykke en gang her på. Så stopper systemet, og så skal jeg så lige aktivere førerpedalen en lille smule, og så kan jeg slå den til igen, og så kører systemet helt af sig selv. Olieudtagen på T7500-serien her, de sidder her med elventiler, og når traktoren er udstyret med frontlift, så styrer man som udgangspunkt frontliften via det her multi-joystick her. Og så har du de andre udtag her i de 3 elventiler her. Det der er ved dem, at de er lidt forskellige, det er, at det her er en proportionalventil, som kobler en lille smule til, hvis jeg ønsker det, eller meget, hvis jeg ønsker mere. Den kan også som udgangspunkt gå i flydestilling, sådan her. Hvorimod de andre skal jeg egentlig aktivere nogle andre funktioner, før de kan gå i flydestilling. Hernede i multi-control armlænet her, der kan jeg styre tidsangivelsen, hvor lang tid et olieudtag skal være slået til for hver udtagende. Og jeg kan også styre, hvor meget olie jeg skal sende igennem dem.
Og det fungerer sådan set enkelt og lige til. Jeg holder en knap i bund, og oppe i højre hjørnestolpe, så kan jeg justere eller se, hvor meget olie eller hvor lang tid hver ventil skal fungere. Med instrumentpanelet her foran til, det er sådan set også fyldt ret godt op med knapper, synes jeg. Men når man lige ser på, hvad de forskellige ting de bliver brugt til, jamen, så er det sådan set ikke så svært igen. Det eneste, de bliver benyttet til, det er sådan set bare at skifte med, hvad jeg vil se inde i mit elektroniske display herinde på instrumentpanelet. Jeg kan vælge at se hvor højt min lift er hævet. Jeg kan vælge at se min PTO-omdrejningshastighed. Jeg kan vælge at se, hvor stor hjulslip jeg har. Spændingen på strømsystemet. Og så kan jeg vise, hvor mange timer traktoren er gået. I den anden side herovre, der kan jeg sådan set se, hvor lang tid der er til service på traktoren. Der er 143 timer. Jeg kan se, hvor lang en distance jeg har kørt. Og jeg kan se mit arealantal, hvor mange hektar jeg har kørt over. Og jeg kan også se, hvor mange hektar jeg kører over i timen med mit redskab. Herinde kan jeg også programmere, det er også her, jeg programmerer min arbejdsbredde på mit arbejdsredskab. Og det fungerer via de her 4 knapper hernede i bunden. Det er sådan set, det er okay, men måske skulle man have et lidt større display, eller også skulle man have programmering af arbejdsbredden og så videre oppe i højre hjørnestolpe. Det er også kun muligt at gemme et arbejdsredskab inde i den styring her i gang. For 10 og 15 år siden, når de kære traktorproducenter de designede nye traktorer, så det her med at blæse køler ren og komme til motoren, det var lidt en by i Rusland. Men prøv lige at se, hvordan New Holland har løst det her.